velkommen til ting, folk alligevel ikke gider høre om. Ja. Det var filmet faktisk. Goddag og velkommen til ting, folk alligevel ikke gider høre om. I dag skal vi snakke om biosfæren, som ligger på 11 km dybde på bunden af Marianagraven, og sådan op til 15 km højde over havoverfladen. I virkeligheden lever langt de fleste levende organismer mellem 100 meters dybde under havoverfladen og 100 meters højde over det. Biosfæren er det område, hvor alt liv er. Biosfæren den rummer store mængder af grundstoffer, som f.eks. kulstof, kvælstof, ilt og andre grundstoffer, som fosfor, calcium og kalium, der findes i mindre mængder, men også er vigtige for liv. Hej og velkommen til Tøbeavisen. 11 km dybde på bunden af... Hvad? Say what? Hvad er forkert? Racister! Hvad er det, ikke forkert?